Hej så derude, og rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang Minecraft på dansk 1.0. Og lige inden vi begynder, ja, så synes jeg, at vi skal bare skrue lidt ned for musikken. Og I alle sammen kender jo stort set musikken, sådan så vi lige kan få... Ja, lad os have den på ilde. Og vi lader musikken være på. Og dermed rigtig hjertelig velkommen til endnu en omgang Minecraft på dansk 1.0. Og vi er i dette afsnit, er vi i gang med det 25. afsnit. Og denne her gang skal vi også kigge på nogle af de ting, som vi er både i gang med at lave, hvad vi har lavet, og vi vil også gerne bygge sammen med jer denne her gang også. Mit navn er Marsvin081, som I kan se på min højre side af, hvad det hedder, af skærmen. Og hvad det hedder, ja, der var lige en, der skrev her. Ja, vi er... Vi var lige nødt til at skrive til personen. Men altså, hvad det hedder, vi skal i gang med at vise jer nogle af de ting, som vi har bygget. Og vi er også i gang med at bygge nogle af de ting, som, som vi viser i, i det foregående afsnit, i afsnit nummer 24. Så det kommer vi også til. Og... Videoen her blev lavet af Minecraft, den blev lavet af ShareFactor, den blev lavet af Mojang Studios, og den blev også lavet af YouTube. Og til jer YouTuber, der gerne vil se mine, eller vores videoer, så skal I gå ind og abonnere på Marsvin081, og tryk på klokken, tryk på subscribe, altså... Det er også ligesom abonnenten, som man siger. Og så skal I også huske at trykke på like. Fordi så kan I også se alle de videoer, som vi laver til jer derude. Men jeg synes, at vi skulle hvad det hedder, se at gå i gang. Sådan så vi også kan vise jer lidt rundt her i vores del af Minecraft, og selvfølgelig er det jo også til jer serier derude, og hvad det ellers hedder og sådan noget. Og lad os smutte ind i spillet, og så lad os gå lidt rundt og vise, hvad det er, vi har lavet og sådan noget der. Så. Sådan der. Og vi kommer ind lige om et øjeblik, og det gør vi også. Og dermed rigtig hjertelig velkommen til Ronjas Cool World 1.0. Og hvis I ikke kan engelsk, så hedder den Ronjas Cool Verden 1.0. Og ja, det er også lige lidt mere til, at det bliver lidt sjovere, lidt mere spændende. Og vi skal lige have fjernet noget af alle de her sådan, skygger og alle de her sådan, ting. Og det starter vi så lige med. Sådan der, sådan der. Og vores ven der, som lige skrev til os, han må lige vente en time, før vi er færdige med at lave videoen her. Og vi fortsætter jo vores spændende projekter rundt i Ronjas Cool. Verden her.
Hvad det hedder? Det kan godt være, at videoerne hopper lidt ind imellem. Det tager cirka kun et par sekunder. Hvis det er, at vi stammer lidt, så er det fordi nogle gange vi snakker meget hurtigt. Det skal man så også lige være klar over. Jeg synes, at vi skal komme hen til det sted, som vi er i gang med at bygge osv. Og I skal også have lov til at være med til at bygge denne gang. Her på det sidste, der har vi jo bygget en hel del. Så lad os tage en ganske kort lille rundtur her i det nye sted, hvad det er, vi har bygget efterhånden. Og desuden så har vi jo også fået et nyt outfit på. Og det er jo vores nye ild-outfit. Så har vi også denne her, vores specielle, fluevinge bagpå. Og det passer jo faktisk også rigtig godt til den her dragt, synes jeg selv. Men altså, hvis I derude godt kunne tænke jer at blive skrevet op på vores, Minecraft, nej, jeg undskyld, ikke Minecraft-væg, jeg mener Star Wars-væg, så vær sød og skriv det i ned under kommentaren, ned under den her video, og så vil vi selvfølgelig også være rigtig glade for det. Og hvis I har lyst til at besøge vores verden, jamen hvis I har PS4, PlayStation 4, som det også hedder, så skriv lidt om jer selv, og hvorfor I gerne vil ind og besøge os. Så laver vi først jer som besøgende, og hvis I har lyst til at bygge noget, jamen så skal I bare sige til, og så laver vi jer om til kreative personer. Så synes jeg, at vi skulle kigge lidt rundt nu. Nu har vi lige brugt en små 10 minutter på at snakke lidt og sådan noget der. Og selvfølgelig så snakker vi selvfølgelig også meget mere. Det tror jeg også, at I fleste af jer gerne vil have, at vi gør også. Men I vil selvfølgelig også gerne have, at vi bygger lidt sammen mere. Jo mere vi bygger sammen mere, jo bedre kan I måske komme med nogle forslag, og så kan I også selvfølgelig bruge nogle af vores metoder på at bygge noget på jeres øer eller lande, eller hvor I end bygger hen. Så tror jeg også, det vil være en god ting for jer. De hvide enterstave, som I ser bag os, det gør vi for at gøre sådan, så vi ved, at alle de bygninger, de er stort set færdige. Men en af tingene, World Trade Center'erne, tårne, altså tvillingtårnene, som er bag i os på vores højre side her, de er ganske vist ikke helt færdige nu, men I kan se, hvor højt vi er nået med, kan I se, hvor høj etagerne er blevet. Jeg tror vist nok, der er 12 eller 13 etager lige i øjeblikket, men vi vil gerne lave op til 110 etager, og det skal vi nok komme igennem. Vi bygger lidt efter lidt, og så håber jeg i hvert fald på, at det bliver super godt. Vi har ikke nået så langt med bygning 7 endnu, fordi vi har haft rigtig, rigtig mange ting at bygge og kreere og alle de her sådan, ting her, og det tror jeg også, at I sikkert vil blive glade for, når det er, man bliver færdig på et eller mærkeligt tidspunkt. Men i Minecraft, der kan man aldrig blive færdig med at
og udvidet. Så det skal også nok komme. Der skal også nok komme en havn på et tidspunkt, og vi skal også bygge noget mere i vores Star Wars-verden, som ligger... Undskyld. Som ligger her. Og ja, så har vi de to første... hvad det hedder... hvad de hedder sådan noget? Filmskulptur, kan vi vist godt kalde det, af Star Wars-verden. Og det er jo Han Solo, og så er det R2-D2. Men det skal vi så nok komme tilbage til på et eller andet tidspunkt. Og vi lover jer, har også lovet jer, at vi vil bygge et af de her sådan store, hvad de hedder sådan nogle, Star Wars-skibe. Det har vi også lovet jer, og det skal også nok komme, men det kræver bare, hvad for nogle bloks vi skal bruge. Og vi ved ikke lige helt på, hvad det er for nogle bloks vi skal bruge, men det skal vi nok finde ud af. Der er nok mange hundrede bloks, som vi skal bruge på et eller andet mystisk tidspunkt til de her sådan, skibe her. Og det skal vi også nok lave. Men lad os vende tilbage til, hvad det hedder, lad os vende tilbage til nutidens byggerier, og vi gør jo altid det, som vi stort set altid plejer, 3, 2, 1, sådan der, og prøv lige at tjekke det her ud, kære venner, er det ikke bare flot? Vi har lavet det her hus her, som er vores newshus, og altså vores TV-avisens hus, men I derude kan selvfølgelig også komme ind og lave nogle, altså det vil sige, vi kan lege, at I også laver, hvad det hedder, laver, hvad det hedder, TV-aviser inden, eller nogle andre udsendelser herinde, og det tror jeg faktisk også vil være en rigtig god ting. Så har vi de her sådan, to brune huse her, som vi indtil videre bruger som, som hvad de hedder, sådan nogle redigeringshuse til newshuset. Og det er også rigtig godt. Så har vi vores, hvis nok er det, nej, det er japansk, det er vist nok japansk, hvad det hedder, hvad det er, gangbro. Som I kan se. Og det er jo også rigtig godt. Og der er blomster og så videre, som I kan se. Vi er stadigvæk ikke helt færdige med villahusene. Altså, vi er færdige med de første 6 villahus. Og ja, de ser lidt spøjse ud. Og det ved vi godt. Og ja, det skal jo også være lidt sjovt. Og ja, det er ganske vist nogle dage siden, vi sidst har lavet et par videoer også. Men ja, sådan går det egentlig mellem, når det er, man bygger og karriere og alt det der. Så kan det gå mellem 1 og 2 uger, måske kan det gå allerede en hel måned, hvis det nu er, man bygger rigtig meget og alt det der, og man gerne vil vise jer derude, hvad det er, man har bygget og alt det her sådan ting. Og det er også cool. Der er måske nogle stederne, hvor der mangler lige nogle ganske vist nogle få små ting, men man kan altid lave det. Vi mangler så de sidste, hvad var det? 1, 2, 3, 4, 7, stadig de 13 grunde her, som skal være til villahus. Og som I kan se her, så har vi også lavet nogle, hvad de hedder, nogle små shoppingsteder, hvor man kan, hvad det hedder, hvor man kan købe en jukebox, og man kan, og vi skal også have lavet, hvor man skal købe plader og sådan nogle forskellige ting. Men det kan vi lave en video om i Minecraft Tour Guide. På dansk 1.0, og det tror jeg faktisk også er en god idé. Og vi har også gået og tænkt lidt over, om vi skal lave en Minecraft
tourguide på engelsk, amerikansk, sådan så de udlandske venner, som vi også har, kan få lidt fornemmelsen på, hvad det er, vi har bygget derude. Og jeg tror faktisk, det også er en god idé og god ting at gøre sådan noget. Det næste sted, vi kommer til, og det er jo så de første 6 nye bygninger. Altså, det er fordi, i det her sted, som vi snakkede om sidste gang i det foregående afsnit, det er, at vi vil lave et kæmpe shoppingsted her til villahusene. Og så selvfølgelig også til den lokale by, som ligger helt herovre. Hospitalet har vi også lovet jer, at vi skal være færdige med, og det kommer også på et tidspunkt. Men vi ved ikke lige, hvornår det bliver. Men det skal vi nok alt sammen finde ud af, og vi har også selvfølgelig de shoppingsteder herovre. Eller det lille shoppingcenter herovre. Det skal også nok blive færdigbygget. Men altså, det som vi er i gang med nu at bygge, altså hvis det er, vi lige skal, inden vi tager det her sted, det er, at vi har færdigbygget denne bygning her, og ja, måske skal vi bruge den som en irsk bar, måske. Det kunne være en fed idé. Og eller en anden slags bar fra et eller andet land. Det kunne måske være en god idé. Og vi har lavet 2 etager. Altså, det vil sige, der er faktisk 3 etager, men stuen er jo ligesom ikke en etage, men vi har jo første og anden etage, og der er højt til loftet, som I kan se indeni. Og hvis vi går indenfor, så har vi så brugt sort glas, sådan så man kan se folk, der også går op til anden sal, som I kan se. Men man kan godt sige, at det ligner lidt spejllys, kan man godt kalde det. Altså, når det er, man har de her sådan laterner her, og de her, altså de 2 næste etager med laterner her, så kan man godt fornemme, at det er lidt, altså, at det er et spejl, hvor det gentager sig hele tiden med lys og så videre. Det synes vi faktisk også ser meget sjovt ud. Men ellers, så kommer det jo til at være en bar, det her i hvert fald. Og lad os lige prøve at gå op af elevatoren til den næste etage, sådan her. Og ja, vi ved godt, der ikke står nogen stole og borde og sådan lidt design ting og sådan noget. Det ved vi godt, vi ikke har sat på, men det skal nok komme på. Vi skal bare lige finde ud af, hvad for noget design vi skal bruge. Og så vil vi selvfølgelig også lave det ud efter det. Og der vil selvfølgelig også ske en hel masse ting i Minecraft. Jo mere vi bygger, jo bedre bliver det, og jo flottere bliver det. Og vi regner også med, at vi måske i gåseøjne skal ind i netter på et eller andet tidspunkt. Men det gør vi først, når det er, vi er 100% sikker på, at vi kan finde ud af at vende tilbage til det, til den rigtige verden. Det må jeg lige undskylde. Men ellers så må vi jo så bare finde ud af det. Ja, det må jeg lige undskylde, hvis vi hikker lidt. Men sådan er det jo, når man snakker sådan lidt hurtigt også. Så lad os gå ned igen. Og så lad os, skal faktisk lige se, jeg synes der var et eller andet, jeg synes vi sad fast et eller andet sted her. Jeg skal bare lige være 100% på, at glassen er på. Ja, det er det. Nå, men jeg synes, at vi skal komme i gang med denne her lige om et kort øjeblik, selvfølgelig. Men inden vi gør det, så skal vi lige vise jer, fordi som man kan se her, så har vi også bygget nogle af de andre huse. Og de her huse, altså, eller
Jo, huse og huse, men det er shoppinghuse og shoppingsteder. Og der kommer der til at være nogle forskellige ting også i de her shoppingsteder, og de er også lige så store som alle de andre. Det her sted, det kommer nok til at blive en café. Og sådan så der bliver både en café og en bar og sådan lidt forskellige både tøjstil og sådan noget, hvad vi ellers kan finde ud af. Men jeg synes, at vi skal gå i gang med at bygge lidt af det her. Og ja, vi har ikke rigtig helt fundet ud af, hvad for nogle slags, ja, hvad for nogle slags blokse vi skal bruge. Men det kan I selvfølgelig se. Jeg synes, inden vi lige skal gå i gang med den her, der synes jeg, at I skal lige se nogle af alle de blokke, som vi skal bruge til de forskellige steder. Der er jo både gul og sort blok, som vi skal bruge til det her hus, eller shoppinghus, som det hedder. Og så er der sort og gråt, og der er lidt brunt. Eller, nej, vent lidt. Det er nederrød, er det jo. Og det kommer også til at være der. Og så er der jo så brun bloks her. Og så er der jo, det skal man gerne, det er vist nok mørkeblå og lyseblå bloks. Og så er der røde bloks, og der er turkis farveblocks. Og så er der rød og, hvad det hedder, brunt, som I kan se. Og der er nogle andre forskellige bloks, som vi skal bruge til de forskellige huse, som vi skal bruge. En af tingene, som vi er rigtig glade for, at vi har fundet, det er grus. Fordi når vi har lavet huset, ja, så kommer der selvfølgelig også grus. Og det bliver så lagt som vej, altså som gågade vej, eller hvad man kan kalde det for. Og det bliver også rigtig flot. I kan se nogle af resultaterne lige her. Og det er faktisk også ret flot, synes vi selv. Der mangler måske lige en enkelt eller to ting, som vi nok skal udbygge, og det skal nok komme på et eller andet tidspunkt. Men først så gælder det først alle husene, så gælder det design, og ja, så skal vi nok så finde ud af det. Men jeg synes, at vi skal til at bygge her, og vi bygger lidt hvad det hedder, grønne og lidt blå bloks her, og så bruger vi selvfølgelig også som rode. Der bruger vi både grønne og blå glasbloks. Og det synes jeg også selv ser meget, meget festligt ud. Ja, jeg tror lige, vi skal have en lille tår at drikke, så skål med det. Eller skål på det, hedder det jo. Ja. Dørene kan vi desværre ikke farve. Det har vi allerede fundet ud af, men der må være en eller anden måde, som man måske kan gøre det på, men lad os se. Og jeg tror, at vi skal fortsætte sådan her. Hvor vi lige sætter lidt grønne bloks her, eller grønne glasbloks her. Og så gør vi det selvfølgelig også over i den anden side. Sådan der. Sådan der og sådan der. De ting vi laver, det er de ting, som vi selv får ud af vores eget hoved. Ja, det må jeg lige undskylde. Som vi bygger. Og hvad det hedder. Der var lige en lille fejl der. Men for hver gang vi bygger til jer derude, så er det også for jeres skyld, at vi bygger det til. Fordi ja, vi vidste jo ikke rigtig ellers, hvad vi skulle bruge Minecraft til og alle de her sådan ting til. Ja, det må jeg altså lige undskylde. Der er altså lige en kriller i vejen.
Sådan der. Nu håber jeg i hvert fald, den er væk. Nå, det var den så altså ikke alligevel. Nå, pis nu værd med det. Men... Jo, ja, der gik vi lige så lige lidt tand i stå. Vi vidste jo ikke rigtigt, hvad vi skulle lave i Minecraft. Og det er jo også en lille bitte fortælling om, at til jer derude, som der har lavet Minecraft og alle de her sådan ting. Vi er faktisk rigtig glade for de idéer, I kommer med og alle de her sådan ting. Og på et tidspunkt, derfor fortæller vi lidt om... Eller det, vi kan også gøre det lidt her, samtidig med, at vi bygger lidt. Hvad vi synes om Minecraft og sådan noget. Hvis vi skal være ærlige, så synes jeg, Minecraft er en rigtig god spil. Det hedder et godt spil, fordi man kan bygge, og man kan kreere ting, og man kan komme idéer fra nogle af de andre Minecraft-YouTubers. Og det er vi også rigtig glade for. Og, og selvfølgelig... da vi startede med at... Hvad det hedder... at bygge... at kreere, som vi kalder, som vi kalder det for det meste. Der har det hjulpet os med at slappe af. Det har hjulpet os med at hygge os med Minecraft. Og lige siden har vi faktisk kun lide Minecraft. Og det er også meget afstressende, hvis vi skal sige det på den måde. Fordi på de sidste, der har vi mærket, at nogle af de andre spil, som vi har lavet, eller ikke lavet, men som vi har spillet, det har været rigtig stressende. Og det her, det er så mere afstressende, fordi, hvad kan man kalde det for? Man kan kalde det lidt for en... Ja, hvad kan man kalde det for? Altså, man kan kalde det lidt for en slags test af en eller anden slags. Jeg ikke lige kan huske, hvad det er for en slags test, man kan kalde det for. men i hvert fald, det her, det har faktisk hjulpet os til at... jeg synes, vi smadrede et glas lige der. Men altså, det har hjulpet os med at slappe af. Det har hjulpet os med at hygge os. Det har hjulpet os med at komme helt ned på jorden og alle de her sådan ting. Og have det rigtig sjovt, som i nogle af de fleste videoer, som vi har lavet, har været efterhånden. Og det synes vi jo også er faktisk ret sjovt, når det er, vi laver nogle gange nogle sjove ting her i Minecraft, og når vi snakker lidt sjovt og sådan noget der. Så bliver alle tingene så meget sjovere, fordi så keder man sig nemlig ikke. Og det skal I også huske derude. Hvis I sidder og er lidt triste, jamen, så gå ind i Minecraft, vær sammen med nogle venner, byg sammen med nogen, og hvis det er, at de ikke er lige på, jamen, så find på noget at lave i Minecraft, i hvert fald. Og så tror jeg faktisk godt, at når der kommer flere mennesker på et eller andet tidspunkt, altså ikke kun i vores Minecraft-verden, men også i jeres eget Minecraft-verden, så synes jeg, I skal lave nogle sjove videoer. Det kunne faktisk være ret fedt. Og det tror jeg faktisk også, der er rigtig mange andre af jer andre,
der sikkert synes. Ja, det tror jeg faktisk. Men i hvert fald, hvis, altså, lad os nu sige, at I har lyst til at være med i vores del af Minecraft-verden, eller bare har lyst til at se, hvad det er, vi bygger og sådan noget, jamen så tryk på like, og tryk på subscribe. Det var forkert det der. Det var sådan der, vi skulle lave det. Så lad os være venner. Hvis det er, I også har lyst til at være med til at bygge nogle ting. Det kunne faktisk være rimelig morsomt. Og så kan vi så sidde og, altså, hvis, når I sidder derhjemme og hvad det hedder, bygger, eller hvis I sidder et andet sted, jamen så, så lad os være venner og alle de her sådan ting, og så lad os have det sjovt. Så lad os bygge nogle ting, og og hvis I har nogle nye ting, for eksempel, så lad os finde ud af noget. Det kunne faktisk også være hyggeligt. Finde ud af nogle nye ting, altså nogle nye blogs eller nogle nye hvad det hedder sådan noget. Nogle nye madting og sådan noget, og kan fortælle os lidt omkring nogle af de andre forskellige ting, man kan bruge, og sådan noget der. Så vil vi da gerne høre det fra jer af. Og det kunne faktisk også være ret fedt. Og så tror jeg faktisk, at det kunne være sjovt. Måske på den måde også at være venner på. Men ellers så lad os finde ud af et eller andet sammen. Og nu tror jeg godt, I ved, hvad vi mener. Så nu tror jeg, at vi skal bygge lidt mere. Altså, vi bygger jo samtidig med, at vi snakker, selvfølgelig. Det er jo også en del af de ting, som vi også laver. Men altså, vi fortsætter jo lystigt. Og vi skal lige have lidt læbe med på, fordi så bliver man heller ikke så tør om læberne, når man snakker så meget. Så sådan er det. Så lad os lige få brugt noget tid på nogle bloks her. Og så skal vi selvfølgelig også have nogle glasbloks her. Selvfølgelig. Og vi ved godt, de ser sådan lidt, hvad kan man kalde det, sådan lidt morsomt ud med de her sådan forskellige ting, både glas og så selve bygningen også, selvfølgelig, og det gør vi jo sådan, så det skal være sjovt for jer også, og selvfølgelig finder vi jo alt sammen ud af hvor sjovt det skal være og sådan noget der. Gør lige sådan der, og så skal vi lige gøre sådan der. Og så skal vi lige selvfølgelig også lige have, der skal lige være en høj blok der og en høj blok der. Sådan der. Sådan der. Og jeg har sikkert lagt meget mærke til, at vi også bygger elevator. Måske en god idé til jer, der bygger elevator. Måske med vand, eller med en eller anden slags ting, eller nogle trapper, eller sådan et eller andet. En god idé, det er faktisk at bygge elevator, sådan, så det ikke kun er trapper, hele tiden kedelige trapper og sådan noget der.
hvis man er lidt træt af at bygge trapper hele tiden. Men så hvad det hedder, bruge stillads. Det er faktisk en rigtig god idé, fordi vi har fundet ud af, at vi kommer en lidt hurtigere måde på at komme op på ved at bygge stillads. Og hvad det hedder, og det tror jeg faktisk er en rigtig god idé, fordi så kan man også få lidt på fornemmeren, hvad det hedder, hvad det sådan noget hedder. Få lidt bedre, få lidt flere muligheder for at bygge indretningen og sådan noget der. Sådan som man ikke hele tiden skal gå op ad trapper og sådan noget. Men det er helt op til en selv. Ja, vi bruger i hvert fald så bare, hvad det hedder, sådan stilas. Her. Hov, vi skal lige have blokken D. Hansen der. Det gør vi jo. Vi bygger cirka, hvis vi ikke tager meget fejl, så skulle det meget gerne være 10 stilagsbloks i højden. Fordi den skal faktisk kun lige være hertil. Det kommer også an på, hvor høj man er i Minecraft selvfølgelig. Det kan man så selv afgøre. Der er måske nogen, der bygger tre bloks høj, sådan som man er næsten helt op til tre bloks høj, eller der er andre, der kun bygger til to bloks høj, men vi bygger faktisk kun til to bloks høj, altså i højden selvfølgelig. Så det vi faktisk gør, det er, at vi faktisk ligesom sætter. Jeg tror ikke lige, vi skal sætte nogen der alligevel. At vi sætter en. Ja, det må lige undskylde. Fik vi overhovedet sat nogle blok derinde? Ja, det gjorde vi. Men det er, at vi bygger faktisk, hvor vi ligesom siger, for eksempel, hvis døren den skal være der, eller hvis døren skal være her, eller ikke en dør, men hvis man skal gå ud her eller ud her, så sætter vi en hvad der er midterskilning, og så sætter vi så for eksempel, lad os nu bare sige, at det skal være den her vej for eksempel, så sætter vi så efter når der er glas her, så kan man også selvfølgelig sætte glas på der. Men det er helt op til en selv. Men man kan også selvfølgelig sætte de hele farvede bloks her. Hvis det er, at man ikke skal kigge ud, når det er, at man kommer op og ned af elevatorerne. Men det er helt op til en selv, hvordan det er, man hvad det hedder, bygger de forskellige ting. Så sådan er det jo. Og vi skal også lige have bygget nogle bloks her, og så bygger vi så den der, og vi bygger. Nå nej. Hov, sådan der. Skal lige finde ud af det her. Den nej, så vi skal have bygget den der. Og så skal vi have faktisk have bygget midterblokken, som var rigtig nok. Og så skal vi bygge den blok der. Og vi skal bygge grøn blok der. Og jeg tror faktisk, det ser meget fedt ud med de her to her udgangen her. Vi var lige et stort spørgsmålstegn lige der, om vi skulle enten blokere den vej der eller den anden vej. Men jeg synes, at det ser meget fedt ud. Især i den her, det her synes, hvad det hedder, de her, det her hus her. Og det tror jeg faktisk også, at vi skal gøre ned under. Så vi skal lige have sat noget lys. Sådan der og sådan der. Og hvad er det? Det er der, så det er der.
der, sådan der. Skal lige se her. Ah, okay, yes. Cool nok. Så gør vi det faktisk også det samme lige her. Synes jeg. Sådan der. Så minder det lidt om hinanden, ikke? Og så tager vi lige der. Og så tager vi lige... Hov! Sådan der. Og så skal vi lige have gjort... Der og... den der. Og den der. Yes, sir. Og så skal vi faktisk også lige have gjort sådan der. Og så skal vi lige have... Jo, det var faktisk rigtigt. Sådan der. Og så skal vi lige have... Sådan. Yes, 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 yes. Kanon, mand. Cool nok. Det er faktisk også meget nice, synes jeg selv. Selvfølgelig, hvis det er, at I har nogle spørgsmål til nogle af alle de huse, vi bygger, så skriv det ned under, altså ned under videoen i kommentarfeltet, selvfølgelig. Eller hvis det er, når I kommer ind, så kan I selvfølgelig også skrive det på chatten inde i Minecraft. Hej med dig, lille flagmus. Skulle du lige kigge det lidt omkring der? Det skal du også have lov til. Men så skriv det også i chatten. Hvad det hedder i Minecraft. Så vil vi prøve at selvfølgelig... Altså, når det er, I skriver det, enten på dansk eller på engelsk, så vil vi selvfølgelig svare så meget eller så godt på det som muligt. Og... altså når vi snakker her i vores headset her. Men man skal selvfølgelig lige huske, at vi ikke har lavet nogen Microsoft server endnu. Fordi vi har... nu skal vi lige huske den der blok der. Jo, det er rigtigt. Fordi vi er stadig ikke har fået den hjælp til at få lavet... en Minecraft eller et Microsoft server endnu. Men jeg håber lidt på, at det bliver meget snart, fordi nu kan vi snart heller ikke vente længere, sådan så I derude også snart kan komme ind og besøge vores verden. Man skal også lige huske en ting på, det er, hvis man går igennem en væg, så vær sød at lave væggen, fordi ellers så lander man over i Star Wars fængslet, som vi har vist jer i det meget tidligere afsnit, som vi har bygget. Så må I så selv finde ud af, hvor længe, eller så finder vi ud af, hvor lang tid I skal stå derinde, og så finder vi ud af det. Men det kan vi tage på en anden video, hvor lang tid man for eksempel kan stå derinde. Fordi vores Star Wars fængsel, det er stort set færdigt. Og det skal vi også nok vende tilbage til, og så laver vi en Minecraft Star Wars tour. Verden. Og så kan I så få lov til at se nogle af alle de ting, som vi har lavet både i fængslet og i Star Wars og i alt det der sådan ting. Og det skal vi også nok vende tilbage til på et eller andet tidspunkt, og når det er vi, når det er vi bygger videre på Star Wars selvfølgelig. Det har stået lidt stille her på det sidste, fordi som I kan se, så har vi haft meget travlt med at bygge alt muligt andet. Sådan er det jo. Som I kan se, så laver vi faktisk sådan set gulvet på det, her på stueetagen. Og den bliver også tofarvet, som I kan se. Sådan der.
sådan der. Der og der og der. Sådan. Perfekt. Og så skal vi så have derne. Og der tror jeg, vi skal måske bruge den der, vi kan lige fjernstilladset. Sådan der. Og den der tror jeg, vi bruger. Der, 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 der. Sådan der. Åh, nice. Prøv lige at kigge en gang. Altså, vi ved godt, vi lige mangler, hvad det hedder, de grønne glas. Men altså, lad os få sat dem på, faktisk. Jeg tror lige, vi starter hernede også. Sådan der. Sådan der. Perfekt. Vi kan lige så godt gøre det hele vejen op, jo. Sådan der og sådan der. Men næsten hver hus, det tager jo... Ja, altså, hvis man rigtig skal bruge den der tænkningstid, så kan det godt tage enormt lang tid, bare for at finde ud af, hvordan det er, man skal bygge det og sådan noget. Men nu har I hvert fald været med til at bygge det her tofarvede hus. Eller shoppingsted er det jo. Så nu kan I jo så se, se hvordan det er indenfor. Prøv lige at se her engang. Er det ikke bare fantastisk? Det synes vi da i hvert fald selv. Vi ved også godt, det ser lidt sjovt ud. Sådan der. Og det er stort set det samme på den her etage og den næste etage også. Men alligevel, vi tjekker jo det hele, om det hele er okay. Og det ser det ud som om der. Yes, kanon. Og vi kan også lige nå at få sat nogle lys her. Sådan så det ikke er helt vildt kedeligt at se på. Og det skal vi så også lige have gjort ned i denne her afdeling her. Sådan der. Og det skal vi selvfølgelig også lige have gjort i stueetagen. Og det var lige lidt for langt der. sådan. Cool. Fedt. Sådan der. Det var heller ikke så lang tid før vi skal til at runde af for det der afsnit her. Men det næste afsnit, der tror jeg måske, at vi skal gøre sådan, så det sådan, så hvor det kun er, hvor vi bygger lidt, sådan, så vi også får en lidt tid på, og hvor vi ikke så meget snakker, men bygger for det meste, og så vender vi jo selvfølgelig tilbage til noget af alt det andet, som vi bygger os noget der. Vi skal lige have sat sådan nogle her på her. Sådan der. Og det skal vi også lige have nået at have gjort på nogle af de andre steder, som vi også lige skal have sat på. Sådan der og sådan der. Og skal vi lige se. Og det har vi manglet også faktisk. Der, der, der og der. Sådan der, sådan der og sådan der. Og tror vi bare nøjes med en på den der og en på den der. Der og der. Sådan der. Og det gør vi faktisk for at at det ligesom skal være tiden til, når de er åbne, og hvornår de lukker og sådan noget der. Og det synes vi faktisk også er en meget god idé, fordi så kan man bedre finde ud af, hvornår solen står op, og hvornår solen går, hvornår solen går ned, og hvornår månen går op, og hvornår månen går ned, selvfølgelig. Og sådan er det jo. Ja. Men i hvert fald, skulle I sidde med nogle andre idéer til
hvad vi ellers kunne bygge på. Og vi har sagt det før. Ja, så hvad det hedder, så kom med, eller så skriv en lille bitte kommentar, for eksempel. Og hov, vi skal lige ned her. og så skal vi nok lige have stået sådan her. Og så hvad det hedder, og så skriv det ned i kommentarfeltet nede under vores video. Eller nede under et af de andre videoer, fordi så vil vi meget gerne lave det. Og så kan vi så se, hvor stor den skal være, og hvor småt det skal være, selvfølgelig. Og det kan selvfølgelig også være, at vi på et eller andet tidspunkt tager en netter, sådan så vi lige skal bygge lidt derinde også. Men vi ved det ikke helt endnu, fordi vi er ikke helt 100% sikker på, at vi skal være i nether. Men hvis vi skal være i nether, så bygger vi nok nogle lys, så vi kan finde tilbage til netherportalen selvfølgelig. Men det finder vi jo alt sammen ud af efterhånden. Og det mindede faktisk også om, at vi skal snart til at slutte. Så husk at subscribe. Husk at like, tryk på klokken, og eventuelt også skriv en lille kommentar, hvis det er, I kunne lide denne her udgave af vores del af Minecraft på dansk. Og selvfølgelig, når det er, vi laver Minecraft Tourguide på dansk, så kommer både op her i Minecraft på dansk 1.0 og i Minecraft Tourguide på dansk 1.0. Og så er det jo også sagt med det. Så tusind tak, fordi I gad at så med, og så håber jeg bare på, at I har haft en fantastisk weekend, og så ses vi jo bare meget snart igen derude. Så byg en hel masse derude, og selvfølgelig så selvfølgelig også komme med nogle rigtig gode idéer til os, når det er, I bygger og kreerer og alle de her sådan ting, så vil vi i hvert fald også være med til at finde ud af, om vi også kunne bygge et af jeres bygninger her i vores del af Minecraft-verden. Og jeg tror bare, at det var det for nu. Så jeg tror, at vi takker af og siger, at vi ses meget snart igen. Så pas rigtig godt på hinanden derude. Hyg derude med jeres del af Minecraft. Så vi ses meget snart igen. Så pas godt på hinanden. Hej hej derude. Ciao ciao. Adios amigos.